Velkommen til vores instruktionsvideo for vores kompakttraktor med stenlægningsfræser. Til at starte med skal vi lige kigge på, hvordan man betjener selve traktoren. Og hernede er der pedaler til at køre med. Det giver faktisk næsten sig selv, for der er symboler på. For den her pedal, det er ligesom at køre fremad. Der er en pil fremad, og der er en pedal her med en pil baglæns, der bakker man. Og her har vi bremsen, og der er et symbol på for bremser her. Og hastigheden styres grundlæggende ved hjælp af speederen, men der er ligesom et lavt gear og et højt gear. Og når man bruger fræseren, så står den i det lave gear, altså skildpadden. Yes. Og her har vi gashåndtaget. Og når der er startet op, det gør vi her på nøglen, så skal vi op på ca. 2.300 omdrejninger. Så vi kan lige prøve at starte. Så gashåndtaget styrer omdrejningerne herover og gasser lidt op. Sådan her. Sådan skal den stå, når vi er i gang med at køre. De betjeningsgreb, der skal bruges, når traktoren bruges med stenlægningsfræseren, det er det her over. Det skal vi sikre os, at det står sådan på det symbol her. Det betyder, at PTO, altså kraftudtaget, bliver aktiveret bagi og ikke under traktoren. Det her håndtag, det er det, vi aktiverer selve kraftudtaget med, så vi vil starte vores fræser. Så når vi holder det rigtige sted, og fræserne er over jorden stadigvæk, og motoren er gasset op, så flyttes håndtaget her frem og låses fast. Og så starter knivene på fræseren. Når det er sket, så skal fræseren sænkes ned i jorden, og det gøres ved hjælp af det her håndtag her. Og her viser det symbolet for at sænke, og det er det, man så gør. Så skubber man frem, og så sænker fræseren sig ned mod jorden, og man bare bliver ved med at skubbe indtil fræseren er helt nede. Når man så er kommet til slutningen af den strækning, man fræser, så hæver man op igen, så den går fri af jorden. Det trækker man den her vej. Når du holder klar til at fræse, hvis traktoren ikke er startet, så foregår det herinde ved hjælp af nøglen. Man drejer nøglen, og så vrider en lille smule mere, hvis den er kold. Så forvarmer den, så man kan se hernede, det gule symbol. Når du har forvarmet i 5 sekunder, så vrider du nøglen videre. Så er den i gang. Så skal der gasses op. Så gasser vi op til 2300 omdrejninger. Sådan der. Og vi skal have aktiveret knivene på fræseren. Det gør vi ved hjælp af det her håndtag, der skal ned og låses fast. Så kan vi høre, de starter nu. Og så ved hjælp af det her håndtag, så sænker vi fræseren ned. Vi skubber den fremad, og så vil den sænkes ned mod jorden. Sådan der. Når turen er slut, trækkes håndbremsen her. Og for at komme ud, skal man dreje på det her håndtag, og så lukker døren op. Sådan der. Og når fræsningen er overstået, skal fræseren gøres ren, og den skal vaskes udvendigt, og indvendigt skal den eftergås for eventuelle rester af jord og græs og rødder og sådan noget, der skal tages ud. Det kan med fordel gøres med en højtryksrenser.